fangenummer, det var 60.911. Der var flere fanger, som brød grædende sammen over de der forfærdelige forhold, vi levede under. Men sådan havde jeg det slet ikke. Og det har jeg også senere hen undret mig meget over. At jeg var sådan meget iagttaget på det, jeg oplevede. Og registrerede det meget nøje. Jeg kan huske mange af de der forfærdelige ting helt ned i den mindste detalje. Jørgen Jønsson var 19 år og i lære som skrædder, da Danmark blev besat. Han meldte sig ind i Kommunistpartiet og deltog aktivt i modstandsarbejdet, men i 44 blev han taget af Gestapo og sendt i KZ-lejren Neuengamme. Da vi kom til Neuengamme, så var vi klar over, at det her, det var meget, meget alvorligt. Altså, de fleste af de mennesker, som jeg kom sammen med, havde på en eller anden måde været involveret i krig og modstandskamp og sådan noget. Og det har altså handlet om sådan noget, hvor det var meget usikkert. Og folk gik under jorden og levede illegalt og så videre. Det kunne godt være, at døren var låst, men den kunne bare blive sparket ind, og så kunne hiboerne komme. Ligesom de havde gjort, da vi kom for at hente min mor. Selvom der var love i landet, så kunne folk bare blive spærret ind og sendt i koncentrationslejre. Sort gårdtruende, drønende og larmende. En smertens dag. En lidelsens vej var begyndt. Kun få tænkte, at 5 lange onde år lå foran os. Jørgens modstandsarbejde bestod i at uddele illegale blade og ved at kurere. I oktober 44 blev han sendt til KZ-lejren Neuengamme nær Hamburg. Da vi kom til Neuengamme, tror jeg, vi alle sammen fik et chok. Vi havde regnet med at komme til at leve sådan et bare nogenlunde tåleligt lejrliv, og havde fået nogle bøger med og noget godt og ordentligt tøj. Men i Neuengamme-lejren, der blev man ribbet for alt. Tøjet blev taget fra en. Alt, hvad der hed hår, også kropshår, blev barberet af. Og fingerringe og armbåndsure, så man stod fuldstændig nøgen, da man kom ind i selve lejren. Hvor man så på et depot fik udleveret noget tøj, som var fuldkommen tilfældigt. En måned senere, i november 44, blev Jørgen Jønsson sendt til arbejdslejren Fersen, en udekommando til Neuengamme. De kom en sending på 2.000, og efter en måned var 500 døde. Ikke? Så kan man forestille sig, hvordan forholdet har været. Ikke? Der var så lidt plads i barakkerne, som for øvrigt var uden køjer. Vi lå på gulvet, og der var ikke fyret, og vi skulle alle sammen ligge i samme stilling, så vi skulle ligge på samme side, for ellers var der ikke plads til os. Jeg oplevede det som nogle usædvanlige begivenheder, som at gå på en udstilling og gøre disse meget ejendommelige iagttagelser. Føle, at man selv var på afstand af det. Og det var måske derfor, jeg gik og samlede sammen til mine mareridt. Udgrave skyttegrave og pansergrave og den slags ting. Vi blev kørt ud til arbejdspladsen fra selve lejren i sådan en smalsporet jernbane, som ellers blev brugt til at transportere tørv. Og det var meget ubehageligt, den måde vi blev transporteret på. De der 50 mand klods op af hinanden, og vi var jo så trætte, at når man så stod i toget, så fik man gang på gang sådan et knæ ind i hasen, fordi den, der stod bagved en, var ved at falde i søvn og sang sammen, så sådan var det hele tiden, ikke? Og så det her bum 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 i det her
når man kørte over skinnerne. Den sad altså i en sjæl. Altså ude på arbejdspladsen var der jo også mange, der sejlede om kul. Og de blev så lagt ind under en busk, og når vi skulle hjem om aftenen, så blev de jo så smidt i trillebør, for vi havde jo også trillebør, som vi transporterede jord i. Og så blev de kørt tilbage til toget og så tilbage til lejren. Du har fortalt om en gang, hvor toget ikke kørte. Ja, det var jo en værre katastrofe for mange af fangerne. Vi var stået op om morgenen uden at få noget at spise. Vi havde arbejdet hele dagen uden at få noget at spise. Det var altså heller ikke nogen pause. Og så skulle vi til med også gå hele vejen hjem. Det betød så, at da vi marcherede, så gik der bare 5-10 minutter, så begyndte de først at falde omkuld på vejen. Og hver gang der faldt en omkuld, så var der 3 mand, der blev hævet ud af kolonnen, altså af fangerne, som skulle bære dem. Og den gruppe, som jeg så tilhørte, vi 3 mand, vi havde så fået en fange at slæbe på, vi skulle bære ham, og så en tysk soldat, som skulle passe på, at vi ikke flygtede. Vi kunne bære ham sådan 20-30 meter, så tabte vi ham, fordi vi selv var så udmattet. Og når han så lå der på jorden, så begyndte den der tyske vagtsoldat med sin geværkolbe at tæve ham rigtig hårdt og forfærdeligt. Så vi sprang til og fik ham op på vores skuldre igen. Og tabte ham, og det samme gentog sig, at vi fik ham op, og ja, vi nåede der frem til lejren og afleverede ham, og vi kunne ikke se, om han var levende eller død. Det var en meget skrækkelig oplevelse. Jeg kunne ikke forstå, hvordan den der unge tyske soldat kunne opføre sig på den måde. Det var helt klart, at manden simulerede jo ikke. Han lå der og var fuldstændig smadret som menneske. Han var rædmager, så der var ikke engang noget, der kunne beskytte ham mod de der voldsomme slag, han fik. Og det var også derfor, at vi sprang til for at få ham op igen. Ja, det tænkte jeg. Jeg tænkte, det var et værre møgsvin, der stod der og bankede ham. Der var ikke tale om, at på noget tidspunkt mente, at sådan ville jeg også selv havne. Selvom jeg sådan set godt kunne indse, at det ville nok ende på den måde. Det må være en del af min psyke, som på en eller anden måde havde fået stablet noget værn op, så jeg på en eller anden måde var garderet. Og der var jo mange af den slags oplevelser, som var meget barokke, ikke? I den lejr. Havde du skyld eller skam over, at I ikke kunne bære ham? Ja, det vil jeg nok sige. Den 1. april 1945, kære Jørgen. Jeg er ene hjemme, og derfor vil jeg skrive et par ord til dig. Hvorfor hører vi aldrig fra dig? Er du syg, så du ikke kan skrive til os? Eller har du helt glemt os? Jeg har ikke fået min frakke endnu. Måske kommer du hjem og syr den til mig. For du har vel ikke helt glemt at sy. Du vil tro, at jeg skal pleje og passe dig godt, når du kommer hjem. Mange kærlige hilsner fra os alle, din mor. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Kære alle, jeg sender jer en hilsen fra en svensk Røde Korsvogn på fuld fart på vej til Horsens og derfra muligvis til Sverige. Vi ses snart i København. Det bliver herligt at komme hjem, og et held, at man ikke fandt sin krav i Tyskland. Hilsen til jer alle i stuen og på første sal. Jørgen. Det er noget, som jeg har
undrer mig meget over, sådan senere hen, at man ikke sådan berettede om de der ting. Ja, man har sikkert stadigvæk ville skåne sin familie, og især sine forældre, for at høre om det, man har været udsat for. Nu er det fred, og nu skulle vi se at komme videre, og der var nok at beskæftige sig med. Så det brugte man ikke tid på. Det ville man selv have haft rigtig godt af, og mange år efter havde jeg mareridt næsten hver eneste nat. Det var noget med, at man var truet på livet på en eller anden mærkelig måde, så man sprang ud af sin seng. Og til at begynde med, at man havde noget stående, så væltede man det, og jeg har revet billeder ned ad væggen, og ja, sådan nogle ting. Jeg skulle hele tiden sørge for, at der var fri adgang til at springe ud på gulvet. Og så kunne det godt gå sådan et halvt minut før det gik op for mig. Du er jo hjemme. Ja, læg dig i seng igen. Og så når vi lægger sig i seng igen, så var den pjask ud af sved. Kan du stadigvæk have mareridt? Nej, jeg er ikke mareridt mere. Men den sene radioavis, det er kl. 12, den er jeg holdt op med at høre. Når jeg får nogle tanker i gang omkring sådan noget som de der fangemishandlinger, som har fundet sted i de der irakiske fængsler, så kommer jeg til at tænke på mit eget fængselsophold og koncentrationslejrophold. Og så kører det bare videre derude, altså jeg kan ligge timevis, og der er nætter, hvor jeg overhovedet ikke får sovet. Men det er heldigvis sjældent. Men når først det går i gang, så kan jeg ikke bremse det. De første gange, hvor jeg var ude og køre med tog, der fik jeg stadigvæk den der togfornemmelse, som stammede fra de der ture. Der fik jeg sådan en KZ-fornemmelse. Og jeg skulle i biografen, og der var kø ved billetsalget. Og der stod en unge massede på bagved, det kunne man slet ikke til at holde ud. Der var slet ikke tale om sådan noget som psykologer. Der ville de fleste have sagt, hvad er det? For det var i 1945, ikke? Hvad har det betydet for dig at have Anne med tilbage og vise hende nøglegange og færdsel? Jamen det har været en virkelig god og positiv oplevelse for mig at have hende med. Fordi der kunne jeg så føre hende ind i det afsnit af min tilværelse, som åbenbart har haft så stor indflydelse på det forhold, der var mellem hende og mig. Og det kunne godt blive sådan en slags, skal vi sige, en slags lettelse, ikke? At sige, jo, nu har vi også det her til fælles. Men så kan jeg så se, når jeg sådan kigger nu, ikke? Så kan jeg se, at jeg har jo også forsøgt at løfte opgaven efter dem, ikke? At det har jeg forsøgt at gøre, ikke? Og det gør jeg stadig. Kampen mod umenneskeligheden og det fascistiske, det er ikke slut. Det sluttede ikke dengang. Men man er altid på de svage side, ikke? Og hvis der er nogen, der ikke har nogen stemme, så må du være deres stemme, Anne. Og hvis der er nogen, som bliver slået på, som ikke kan forsvare sig, så stiller du dig ikke foran. Man er der. Man svigter ikke. Man er der, og man gør det.